gange, drenge. Fucking godt, vi er damer. Troels. Du laver ikke du laver hende, okay? Ja, ro på. Det er fucking godt. Vi tager den i ro, ikke? Fucking konge. Vi har masser af tid. Nej, Ja, vi vi sparer. ja. Det er noget fucking... Skal I noget om fest? Ja, hvad så? Så skal vi også have noget med, skal I ikke det? Hvad mener du? Der er lidt af hvert her. Hvad er det? Åh, drenge, det kunne være sygt nu, når vi lige var Og I selv skulle 3 stykker. Prøv at høre her. Det. Skal vi nu også det? Ja, for helvede. Altså, for helvede, vi lever kun én gang, men vi er unge. 500 for alt. Alt vi får. 1500. Fuck sygt. Bare hold mig ude for det her. Jeg går i forvejen. 1500. Troels, skal du ikke have noget, er du sikker? Det er snipe. Det er fucking godt der. Her er skoen. Her, det er det her, ikke? Jo, Yes. så tager vi det der. Bare tag dem, ja. Og dem alle? Ja, tag dem. Hvor stærke er de? Hvad gør de? Og hygge jer. Okay, selvfølgelig. Tak, mand. Åh, det er drenge, mand. De har så Troels, det bliver så konge, det her, Troels. Det er fucking godt. Nu skal vi bare have damer. Vi skal bare have damer. Det er fucking godt. Er vi klar til det her? Troels, kom nu. Bare ikke slippe den. Nej, så er ikke. Jeg skal på det. Hvad så meget for det? Jeg vil ikke godt se dig, mand. Hallo, drenge. Vi har de der varer. Det er rigtigt. Troels, kom nu, det kan godt nå det. Nej. Kom nu. Rasmus, Så fanden var I tage med? det er ikke allerede legnet op her. De har gået frimærker. Du må tage alt, hvad du kan tage. Vi har coke. Vi har det fucking hele. Troels, kom nu. Hold nu bare til at gå. Ja. Sikker. Lad os starte det fucking musik. Jeg gør banen op. Rasmus, er klar på frimærk? Skål! Sådan! Shit. Det er fandme også noget af det her, mand. Kom så. I er fucking cool. Ja, jeg ser det der. Fucking vilderen. Her, tag det. Tag det. Jeg vil falde, mand. Troels her, kom nu. Nu, mand. Holy fucking shit. Det var Drenge, fucking konge. jeg kan før, jeg er seriøst blæst. Jeg Troels. Min bukser. Måske skulle jeg gå i midten. Det Åh shit. for helvede, hvor meget har I egentlig lige snittet? Vi er færdige i byen, vi skal den vej. Vi skal heroppe. Troels. Hvad fanden skal I? Vi skal den her vej. Vi ses i morgen. Vi ses, Troels. Bare lad være med at snitte mere. Ja, det er fint. Nej. Hvor er det fucking konge der. Det er godt. Åh shit. Hvordan fuck skal vi finde hjem nu? Vi skal se bare fyldt med Troels. Måske. Ej, det er dårligt. Jeg tror til den her vej. Vi skal se, om vi kan finde ham der igen. Ja, det bliver den her. Han er smart til. Du er... Holy shit. Var det en vild aften i går? Hvad mener du? Hvad er du egentlig? Hvem er du? Jamen selv det der ting i går til. Oh shit bro, what's up man? What's up? Hvad så? Oh shit. Ej, ikke så meget tøs. Har du noget mere af det der shit der til? Altså nu var jeg summet i går. Hvor meget 600 kroner for det her. Hvor meget har vi? Jeg kigger lige. Jeg har 200. Så giv dem bare næste gang. Det må I godt. Giv bare næste gang. Kommer vi så i gæld eller hvad til? Ja, 400 til i går. Ja, lad os gøre det. Ja, shit der. Se, bros. Det går den her vej. Vi ses man. Sig lige, drenge, hvad fanden er I gang i? Hvad foregår der her? Vi laver ikke noget. Ej. Ved I hvad? Fuck. I kommer lige med her. I ved selv, hvor I skal hen. Ja. Afsted med jer. Så får I lige jeres forældre til at ringe. Ja. Ikke også? Adios. Emil, hvad er det, vi har fået os ud i? Det er ikke. Du har også fuck, du har sådan noget problem. Altså, jeg har også noget lidt fucking vildt. Vores forældre kommer til at slå os ihjel. Ja. Vi spiller ud af skolen. Får nok ikke sådan med at komme ind i en ny en. Vi kommer ikke til noget. Vores forældre er ligeglade med os nu. Ja. Skal Hello bro. Jeg har stadigvæk lidt tilbage. Stadigvæk noget i går Det sager. er fucking legende jo. Ja, Men fuck. Men fuck skole, fuck alt.
Vi går hjem. Vi går hjem, vi stjæler fra os forældre. Der er ingen derhjemme lige nu. Nej, der er ingen hjemme. Vi tager alle pengene. Vi tager alle penge. Vi smutter. Og så er det der, vi bruger på. Det er en fucking deal. Og så, hvad med Troels? Lige meget. Han vil fucking hellere blive skolen af 12 I stedet for at have været Ja, sådan. ja. Kom nu, afsted mand. Løb. Bro, Jeg ved ikke, hvad fanden har du øl? Ja, bro. Nej, vi skal blive bedste. Fucking Royal Pilsen. Fucking så dobbelt. Ja, altså. Det er fandme også godt snart bruge lidt tøj. Ja. Prøv at høre, jeg tror også, at den næste sommer, ikke? Det skal ikke gøre det, når man er hjemme. Ja, det ser for mig. What the fuck? Vi kan forestille sig deroppe her. Pensioner eller sådan noget. Fanden. Det er sus. Det er forrest. Det skal jo helt godt, men jo. Helt der. Det er lige så ordentligt fint ud, mand. Ja, det er lidt sådan. Nu er det så for. Nu er jeg. Åh, det er sådan, jeg siger. Det er ikke mange år. Ej, det er sæt med træs. Jeg er ikke nogen penge med. Det kan være, det er faktisk noget sådan noget. Det lyder så godt. Det skyder lidt også den der. Ja. Vi er snart i gæld over 10.000. Jo, altså gutter, der er ingen dejligt at se dig igen. Hvem er I? Ja, vi er klassekammerater Kan du ikke huske os? fra 8. klasse. Folkeskolen. Vi blev faktisk også med 8. Nå, er Vi tog et fest. Du ved, 2018. Du ved, fest, mand. Fest. Det var for en dreng. Grav, tag en øl for helvede. Det er ikke det. Tag en øl. Ingen diskussion. Jeg må ikke drikke på arbejde. Åh, det er bare det skal være fint, den arbejde, du har. Gør vi ikke? Lad os lukke ind for det. Lad os snakke om tingene. Ja, okay. Ja, men jeg har ikke set hinanden i lang tid. Der har vi ikke meget tid. Prøv at tage ud og slå det. Det var bare med. Deroppe, men jeg har jo kommet. Hvad? Det er sgu fint arbejde, du har. Det er ikke værst. Når jeg borgeren melder, så er det lidt penge på det. Ja. Hvad laver I? Jo, vi er... Du ved, du smider skolen. Og Vi har egentlig brugt mesterlivet på en... på det er ikke lige det for selv ugen. Nej, Vi... Men Samme aften vi var til kan fest. vi også den fest jo sammen til? Vi købte nogle stoffer og sådan. Det er jo ikke synes jeg blev noget væk fra bordet med. Okay. Jeg kan huske dengang, der skilte sig, du tog vi hjem. Ja, mig Og vi gik så videre. vi gik Ja, videre. vi talte ikke sammen i et godt stykke tid bagefter. Ja, præcis. Vi var rigtig ked af det, men altså, vi havde jo selvfølgelig noget, vi skulle skrave i, så vi kunne give dig noget for dig, men du altså, det eneste var med, det tog overhånd, og den aften, der skilte vi Vi meget kunne faktisk også sådan i en gætte på 400 samme aften. Ja. Og jeg så råbte så Vi lidt har op taget på overhånd. 30.000, sådan spørger vi kunne låne nogle penge. Penge? Ja. Ikke så Hold da op, du fik grønt vin. Kun Kom, tag en øl, mand. Vi snakker om det senere. Prøv at høre her. I bliver altså nødt til at smutte nu. Kom nu for det så. Vi kan 32.000, du har fint nok, mand. I bliver altså nødt til at smutte nu. Fint. Hvis han ikke vil hjælpe den anden pasta, så... Hvad fanden sker der for dig, Trud? Det er helt vildt. I kan selv finde ud. Hvad er det? Her. Du kommer med sådan noget. Vi holder Det det. sidste gang, jeg snakker med dig. Og så det her med at åbne vejen. Hjemløse fucking svin. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living Vi mangler penge i bilen. Nå, men fuck penge. Vi skylder fucking 2. Vi snakker nok om igen. Det er dreng. I skylder 32.000. Ja, men altså. Det kan vi udskyde, det kan vi udskyde. Vi udskyder bare. Det er sådan altid. Rolig.
Vi tænkte måske, at vi kunne købe 2 poser også. Så jeg har 2 poser her. Og jeg har 700. Men det er ikke nok, der skal mere. 200. Vi har 300 så. Skal vi så ikke bare skyde os får- skæld lidt Jeg op? får 5 dage. Det betyder, at jeg skylder mig 35.000. Ja. 5 dage til at skaffe 35.000. Eller så puster du over. Okay? Seriøst. 35.000. Ja, fuck. Her. Send afsted, vi bliver afsted. Vi har 5 dage, Emil, og 2,5 dage er allerede gået. Og vi har ikke tjent for fucking skid. Vi skal Fuck, jeg håber virkelig Okay. bare, han vil låne. Han er derinde lige nu. Vi er nødt til at spørge, om han låner os de 32.000. Vi er nødt til det, okay? Troels, vi skal ind og snakke. Om hvad? Okay, så bliver vi nødt til at gøre det her hurtigt. Ja. Jeg har ikke taget meget tid. Vi har nogle problemer. Vi skylder penge. Penge? Gæld 35.000. Ja. Vil I have mig til at betale dem? Ja, hvis du nu kan... Ja, Ja, det vil vi gerne. Vi vil betale alt tilbage senere. Alt. Vi lover, 35.000. at Samtlige betale 35.000. tilbage. Hver krone. Kan I ikke sådan gå til kommunen eller politiet med det? Vi gider ikke ind i fængslet. Nej, vi gider ikke i fængsel. Altså, prøv at, jeg kan altså ikke hjælpe. 2 kroner. Men altså, jeg kan ikke hjælpe. Vi bliver altså nødt til at finde nogle andre. Hvor er den ven, jeg kunne se dig en gang? Han har fået et job, fået en kone, han har fået en søn. Hvorfor helvede kunne Troels ikke bare fucking... Det er En rigtig ven, der fandme har gjort det. Han lignede fandme en, der bare... Fucking rar det hele, mand. penge. Hold kæft, det er den idiot, mand. Er det ikke Hvad fucking... fanden? Jeres 5 dage er udløbet. Hallo, for helvede, bro. For fat i den penge og bare løb, okay? Ja. Løb! Jeg er nødt til at få nu. Du skal også tage de penge. Den kan skaffe dem til os. Hvor er jeg? Jeg skal den ene. Ja. Godt skudt. Tak, mand. Troels, vi skal ind. De fucking skød Christian. Hvordan vi tager det på? De skød Christian. Er det så ikke... Ja, I spiser små 35.000. Det bliver mig næste gang for helvede. Jagter de er stadigvæk? De jagter stadig for helvede. Prøv altså... Jeg kan godt tilbyde dig skjul, men de 35.000, dem kan det ikke. Ja, ikke. Helvede, Troels, han er fucking død. De skød ham på en fucking mark. Jamen altså, du bliver nødt til at gå på politiet. Det er det eneste, der kan give dig sikkerhed ordentligt. Jeg kan ikke gøre mig rundt, men... Jeg er træt af det hele. Jeg gider ikke med min bedste ven, han er død. Den eneste, jeg sådan kendte. Jeg ved ikke, om jeg stadigvæk har noget coke eller sådan noget tilbage. Hvad fanden er det? Burde jeg gøre det? Jeg har ikke mere til at leve for. Så hvorfor ikke? Nå, de begge to er døde. Jeg ikke forventet, at det ville gå så langt. Hej far. Ej, men så. Har du hørt noget om 2 mænd, der døde? Nej. Nå.